Om lidt hviler alle golføjne på os og mit græs. For mig betyder det alt, at hver eneste græs, der står knivskarpt. Stedet her er mit Vesthimmerland. Vi vil gerne være verdens bedste værter på golfbanen og alle andre steder. Det fedeste ved Ranum Efterskole, det er helt klart, at man er sammen med alle sine venner 4-7. I dag nede på Vildsesø, der var det rigtig sjovt. Der blæste lige lidt mere, end vi havde regnet med, så der var lige lidt ekstra udfordringer. Man faldt lige i vandet flere gange, end man lige ville gøre normalt. Vi havde det mega grinerne. Jeg er virkelig glad for at gå her, og sådan, Ranum, det er bare lige nu sådan midtpunktet. Jeg har glædet mig, da jeg vågnede i morges. Det er i dag, at jeg skal ud og trave lidt igen. Det er jo altid dejligt at være sammen med andre mennesker, og også nogen, som har den samme interesse. Må jeg smage? Jeg er jo en gammel pige, ikke også? Og jeg synes jo, at man skal gøre noget selv for at holde sig i form. Færgen her, arbejdsmæssigt, så synes jeg ikke, man kan få bedre arbejde end det her. Jeg sidder og kan nyde udsigten, snakke med kunder, når jeg går dernede. Og når jeg møder dem der på 25 år, de kan ikke huske andet, end jeg har sejlet færgen. Det er så lang tid, de kan huske tilbage. Altså, der hvor man er opvokset, det er der, hvor man hører hjemme. Ikke? Og det er jo Vesthimmerland for mig. Vesthimmerland. For os findes der faktisk ikke noget bedre sted i hele verden.